Hvad så alle sammen, og velkommen til en helt ny serie, der hedder Dansk Fodbold Fantasy Draft. I har tidligere set mig lave en serie med en anden YouTuber. I har også set mig blandt andet lave en video med en YouTuber. Og som sagt, så er det her en ny serie. Men hvorfor nøjes med en YouTuber, når du kan få 7? Inden jeg fortæller, hvilke 7 YouTuber, der er med i den her serie, så vil jeg kort forklare reglerne. I et Skype-opkald for et par uger siden, som lige for at tilføje var et af de mærkeligste Skype-opkald, jeg længe har haft, så draftede alle de her YouTuber, inklusive mig selv, et Premier League-hold. Måden det foregik på var, at man skulle vælge én spiller fra Premier League, og så var der altså ikke andre, der måtte vælge den her spiller. Så hvis jeg for eksempel tog Aguero, så var der ikke andre, der kunne have Aguero på deres hold. Så det foregår i princippet på den samme måde, som det gør i virkeligheden med NBA og NFL, i forhold til det der med at draft spillere. Og hvis I synes, den her serie den er super fed, og eventuelt gerne vil se en sæson 2, så skal jeg nok prøve at uploade hele det her Skype-opkald, hvor vi så vælger de her spillere til YouTube. Det var også planen, men så kom der tekniske uheld i vejen, så yes, nu sidder jeg her og forklarer det hele i stedet for. Men sæson 2, hvis der kommer ind, hele Skype-opkaldet, YouTube, lover det. Men ellers så er reglerne faktisk ret simple. Vi er 8 YouTuber, vi har hver draftet vores eget hold, og vi skal altså starte i kvartfinalen, fordi vi som sagt er 8 YouTuber. Vi skal møde hinanden, og vi skal alle sammen prøve at komme til finalen, og ikke mindst vente den. Men nu har jeg vist ventet længe nok. Det er tid til at få præsenteret de andre 7 YouTuber og se, hvilket hold de har fået draftet. Den første YouTuber i Dansk Fodbold Fantasy Draft kan I se, at det er Kovartes. Som I kan se, så har Kovartes 6200 subs, og I kan altså også se, at han har en del FIFA-videoer, blandt andet noget Team of the Season, og en masse draft, som jeg har set om spillere. Han er ikke decideret en dårlig spiller, så ikke en spiller, jeg i hvert fald personligt helst vil møde i første runde. Og hvis I ikke allerede ved, hvem han er, fordi 6200, det er jo ikke det største tal, det er tredobbelt af mig eller sådan noget. Men I burde nok kunne genkende hans main-kanal med 29.000 subscribers, så dobbelt shout-out til Kovartes. 2 kanaler, I kan subscribe til dem begge to, hvis I vil. Den anden YouTuber i den her serie er så Nufi, og som I kan se, så er han mates med Kovartes. Han har næsten 10.000 subs, så stort tillykke til dig, Nufi. Og Nufi er så en YouTuber, der uploader meget Minecraft-relateret, men selvfølgelig så er der også FIFA på den her kanal. I kan se, der er en pack-opening her, og ellers er der nogle draft længere nede. Blandt andet en serie her med de udvalgte, så han er heller ikke helt ny til det her FIFA. Den næste YouTuber er på ingen måde ny til det, der hedder FIFA, fordi I har også set ham på min kanal før. Det er selvfølgelig Opinji, som lige har rundet 4.000 subs, så stort tillykke til dig. Og okay, 3 afspilninger på 2 dage, det passer ikke. Lad os lige få det på plads. Men ellers, I burde efterhånden vide, hvem Opinji er, hvis I har set min kanal i noget tid. Fordi igen, vi har lavet en video sammen for noget tid siden. Den ligger nok et godt stykke nede. Skal vi se, om I kan finde den. Og der var den 4 måneder siden Opinji vs. JK FIFA. Så det var en interessant kamp. Se den, hvis I ikke har set den endnu. Ellers er den masse Ultimate Team, noget draft og blandt andet en ny serie, der omhandler EM, kan klart anbefales. Den næste YouTuber er DK Gutter, som I kan se. Fede fyre, jeg står ude siden. Jeg takker for det kompliment. I kan se, han har 2.500 subs, og det vokser hver dag. Utrolig hurtigt voksende. Det går godt med utrolig mange views på alle hans videoer, blandt andet 38.000 på en fodboldvideo. Imponerende. Ellers noget Ultimate Team med Bale, noget Leicester karriere, lidt af hvert en draft en gang imellem. Så det går godt, skal I også byde velkommen til den her serie. Den næste YouTuber har åbenbart uploadet for 12 minutter siden, og det er så mig og min lillebror. Og det hedder kanalen, det er ikke mig og min lillebror, det hedder kanalen. I kan se, det står her. Det står der. Næsten 2.000 subs, det håber vi selvfølgelig, at vi blandt andet kan hjælpe ham op på at få i løbet af den her turnering. Og så ser vi frem til en masse gode kampe, som I kan se, så har mig og min lillebror altså også OK med views på deres kanal. Og bestemt også en YouTuber, vi ser frem til at have med i den her serie. Den næste sidste YouTuber, der er med i den her serie, det er så FIFA-Matt.dk. Ham kender I nok også for noget Leicester karriere, ellers er der også dit Ultimate Team. Han forsøger ofte at få de her gode draft. Endnu en gang en FIFA-YouTuber, som altså også er med i den her serie. Han ligger pt. På 1.500 subs, og vi håber selvfølgelig, at vi kan hjælpe ham op imod de her 2.000 subs i den her serie. Og så er det blevet tid til at finde den aller sidste deltager i den her serie. Og det tog noget tid, forhandlingerne var hårde, men vi fik ham med. Det er ingen andre end Armin. Okay, så det er måske ikke helt rigtigt, han er med. Men den sidste YouTuber i den her sådan serie er faktisk ikke en YouTuber, det er faktisk 2 YouTuber, og det er faktisk ikke så meget YouTube, det går op i, det er nemlig stream, og det er nemlig The Glory Boys. 2 streamer, som ligger på omkring de 5.000 følgere på Twitch, hvis jeg ikke tager helt fejl. Næsten 600 subs på YouTube, jeg håber selvfølgelig, at de kan vokse igennem den her serie. Men det var så de 8 YouTuber, som er med i den her turnering, og hvis du gerne vil følge med i den her turnering og se alle kampe, så husk selvfølgelig at subscribe til alle de her kanaler. Men nu er det blevet tid til at præsentere, hvilke hold de forskellige YouTubere har. I kan se det første hold op i hjørnet, der står det, at det er Kovartes' hold. Og I kan se, det er et forholdsvis billigt Premier League hold, 28.000 coins. I kan se, hans eneste sådan kort, der sådan skiller sig ud, det er så Ben Foster i målet. Ellers nogle interessante valg fra Kovartes, der blandt andet er gået med Martial i angrebet, og Arnautovic på venstre kant. Ikke de her spiller, man nødvendigvis forventer, at man vil tage ikke det stærkeste midterforsvar, men han har utrolig meget pace på Kovar, utrolig meget pace på Bellerin. God pace på Chamberlain, 87 på Martial, så han mangler ikke pacen, det kan man roligt sige.
Så går vi videre til Newfie, som har valgt at køre en 4-3-1-2 formation med et alternativ på offensiv midt. Han har valgt at køre Alexis Sanchez på den offensive midtbane. Ellers har han selvfølgelig Loic Remy op i angrebet. Den var jeg lidt irriteret over, at jeg ikke selv fik. Et utroligt OP midterforsvar med Smalling og Mbemba. En stabil målmand i Howard. Overall et meget kompakt hold. Der er ikke meget bredde på, men jeg er spændt på at se, hvad Nufi kan gøre med det her hold. En YouTuber, der har været ude at bruge lidt flere coins på hans hold, er altså Opinji. Han er gået med Aguero og Team of the Season i Galo op i angrebet allerede der et par 100.000 coins. Informs Christian Eriksen på den offensive midt. Kurt Zuma, Winston Reed informer midterforsvaret. En god målmand. Solid nok midtbane med Dembele, Fabregas og Wills her, så jeg forventer måske ud fra det her hold, at Opinji kan komme langt i turneringen. Jeg har selv mødt ham, jeg ved hvor god han er, men det her hold, det vil jeg ikke møde. Hvis man kigger ud på prisskiltet, så er der et hold, jeg gerne vil møde, og det er FIFAMAT.dk, der nok har det laveste budget i den her serie. Han har valgt at køre et hold, der koster 18.000 coins, han har også valgt at kalde det vinderholdet. Så lidt pres på sig selv der. En klassisk 4-3-3-formation med Jamie Vardy op i angrebet Navas, Gradle. Han mangler i hvert fald heller ikke pace. Vi kan se hans midtbane lidt kontroversiel med både Kabay og Ramsey på de her defensive midtbaner. De er ikke de bedste defensive stats. De går nok til at aflevere. Jeg er spændt på, hvad han kan med det her hold. Ellers er vi igen tilbage i midterforsvaret, hvor Mangala og Koscielny med 77 og 78 pace bare er OP og sweaty i sig selv. Og når man snakker om OP og sweaty, så går vi selvfølgelig ind på DK Gods hold, hvor han har ingen andre end Emenike op i angrebet. Efterfulgt af Theo Walcott på højre kant med Kyle Walker bag sig. Han mangler ikke pace på den der højre kant, det kan vi godt sige. Ellers nogle lidt interessante valg for DK Gods, der blandt andet kører med Dele Alli indenfor på venstre kant og McCarthy og Fonte i midterforsvaret. Så nogle interessante valg, måske virker de for ham, og måske kommer det til at fejle. Men i hvert fald Kevin De Bruyne på den offensive midt er nok den store stjerne for hans hold. Og så har han selvfølgelig også en af de bedste målmænd i Peter Cech, så jeg er spændt på, hvad DK Gods han kan få ud af det her hold. Mig og min lillebror har altså også valgt at køre i en klassisk 4-3-3-formation, hvor han dog vælger at bruge Rooney på den offensive midt. Vi så Newfie bruge Alexis, han bruger Rooney, interessante valg. Ellers så har han Barkley og Ramirez som de her typer, der måske skal være lidt mere defensiv, hvilket det ikke ud fra statsene lignende de kan være. En time ud af season fandt der ikke tre informs begge, eller alle sammen ude på højre kanten, og ellers en Memphis Depay, som jeg ved er utrolig OP, og selvfølgelig Courtois i mål. Så for 125.000, så vil jeg i hvert fald sige, at mig og min lillebror har draftet et rimelig godt hold. Der er dog to personer, som har lidt flere coins end os alle sammen, næsten til sammen. Det kan I se ud for det her hold, fordi The Glory Boys har draftet det her hold. Team of the Season, Butlin. Team of the Season, Wes Morgan. Team of the Season, Alderweireld. Inform Gamboa, Hero Sloop, Hazard, Yaya Touré. Inform Shaqiri, Inform Sterling. Man of the Match, tror jeg det er. Sturridge. Og så har de selvfølgelig lige en helt normal sweaty dumbia, bare lige for at toppe det hele af. 684.000 coins har de brugt på det der hold. Så det vil jeg ikke møde. Overhovedet ikke. Men det var altså 7 ud af 8 hold. I mangler dog at se et hold. Hvis hold er det? Det er selvfølgelig mit hold. Så det synes jeg lige, vi skal tage et kig på. Her kan I se det her hold, jeg er kommet frem til. Hvis vi starter nede i målet, så har jeg altså fået Joe Hart. En målmand, jeg måske gerne så, jeg kunne have fået bedre. Jeg gik efter Peter Cech og Courtois. De var taget. Så glemte jeg, at de gear eksisterede, så tog jeg Joe Hart frem for ham, så det var dumt. Et midterforsvar bestående af Otamendi og Mika Richards. Et midterforsvar, jeg er fint tilfreds med. De har begge okay pace, de er begge bumstærke, og Otamendi har samtidig 86 i forsvar, så det er jo fint. Baksene var dog nogle af de sidste spillere, jeg fik valgt ind på holdet. I kan se, at Damian har ikke det bedste stats, men igen, jeg forventer ikke, at han skal være den vigtigste spiller for mig. På venstre bakken har vi for en anden hold, som faktisk har rimelig gode stats. Han er dog en sølvspiller, så jeg ved ikke, hvor meget vi kan forvente af ham. Men 88 i pace. Så jeg ser frem til at bruge ham. På den defensive midt var der en spiller, jeg tog rimelig tidligt, og jeg tror, det var overraskende for mange. Men jeg synes simpelthen, at Nemanja Matić er en af de bedste defensive midtbaner, de har spillet. Han er dog kun 67 i pace, men 88 i fysik er outstanding. Han er stabil til at aflevere, det vil sige, at han er god nok på bolden. Ellers, som sagt, jeg skal bare bruge hans fysik. Han står godt på banen, han er 1,94 høj. Og den der høj defensive work rate, det var lidt det, jeg gik ud fra. Så er vi oppe i offensiven, hvor vi selvfølgelig ikke kan komme udenom, jeg skulle have en 5-star skiller på det her hold. Og det blev altså Yannick Bolasi. Han havde en inform, men den ligger selvfølgelig ind på Kame. Men Kame blev en lidt anden spiller. Så jeg måtte altså nøjes med hans venstre vinkkort. Og det var egentlig okay, fordi der er ikke så mange gode venstre kanter i Premier League. På højre kant er der egentlig heller ikke så mange gode at vælge imellem. Men jeg synes selv, jeg slap rimelig godt fra den her ved at tage William. Han er hurtig, han kan drible, han kan skyde, og han kan også med begge ben. Høj work rate, det kan måske blive et problem, det håber jeg egentlig ikke. William var en spiller, der fungerede godt for mig i Fra Skot til Slot, hvis I så den. Så jeg håber selvfølgelig, at han kan gentage succesen i den her serie. En spiller jeg endnu en gang nok så jeg kunne have fået bedre, det er så Rondon. Han har egentlig fine stats, og han har 4 stjerner finder. Det skulle jeg have på mine angriber. Men Remy blev rimelig hurtigt taget, og så var det sådan næsten det. Så jeg måtte nøjes med Rondon, men han er så hurtig, han er stærk. Han skyder også okay, hans dribling er ikke det bedste, men fordi han har 4 stjerner finder,
så forventer jeg stadigvæk, at vi kan lave lidt magi med ham. Men som I nok kan se, selv Stevie Wonder han kan se det her, så er det her hold selvfølgelig ikke helt færdigbygget. Der mangler en spiller på den offensive midt, og der mangler en spiller på den centrale midt. Og hvis vi hurtigt kigger på, hvilken spiller vi har på den centrale midtbane, så har vi ingen andre end... Jamen ja, jeg er fint, jeg er ikke travl, jeg venter bare. Okay, tager jeg god tid. Okay, nu. Seriøst. Jeg har været væk i 10 minutter. Jeg kommer tilbage, og den loader stadigvæk. FIFA 16, mine damer og herrer. Jeg føler lidt, FIFA de ødelagde den hype, jeg byggede op omkring den her spiller. Men hypen er der stadigvæk. Vi trykker på trekant, og vi får vores spiller på højre central midt, som er ingen andre end inform Santi Cazorla. 89 dribling, 87 aflevering, 82 skud, 5 stjerner svag fod, 4 stjerner i finder, og Arsenal på logoet. Jeg kan ikke rigtig bede om mere. Okay, jeg kunne måske godt bede om, at han var mindre værd end 80.000, men det tager vi med. Men hvis I tror, det er holdet er bygget op omkring Santi Cazorla, så tager I faktisk fejl. For holdet er nemlig bygget rundt om min offensiv midt, som har kostet mig nok. Han har kostet mig nok, lad os bare sige det sådan. Og hvis I ved lidt om mig, så ved I nok godt, hvem der er, jeg har taget. Og hvis I er ny på kanalen, så velkommen til. Men så kan jeg også godt afsløre, at det bliver ikke sidste gang, I hører mig tale godt om den her spiller, vi har fået ind på holdet. Det er nemlig ingen andre end Team of the Season. Mesut Özil. 307.000 coins. Og så geniale som jeg var, så købte jeg ham med det samme for over en måned siden. Lad os bare sige, at han koster ikke 307.000 mere. Men når jeg kigger på det der kort, så kigger jeg ikke på prisen, fordi jeg kigger på hans stats på billedet på klubben. Åh, jeg begynder næsten at savle bare at kigge på det. 95 dribling, 86 skud, 98 aflevering. Hvis jeg ikke kommer minimum til finale i den her turnering, så er der noget galt. Med ham på holdet, så kan jeg ikke tabe. Så min endelige startelver kommer også til at se sådan her ud. Vi har Joe Hart, Mika Richards, Otamendi, Damian, Van Anholt, Martic, Team of the Season, Mesut Özil, Inform Santi Cazorla, Willian, Rondon og Yannick Bolasie. Men det var så alt for den her nok utrolig let for lange præsentationsvideo. De næste gange I kommer til at se de hold I har set igennem den her video, så bliver det altså når de forskellige YouTubere skal møde hinanden. På skærmen nu kan I se, hvilke YouTubere der skal møde hinanden, og det der selvfølgelig sådan springer i øjnene for mig, det er, at jeg skal op imod mig og min lillebror. Jeg skal selvfølgelig ikke kun følge med i min egen kampe, jeg skal selvfølgelig se alle de her kampe, de forskellige YouTubere får spillet, og det kan jeg selvfølgelig også anbefale, at du skal gøre. Og hvis du vil se alle de her kampe, så husk selvfølgelig at subscribe på alle de kanaler, der ligger nede i beskrivelsen. Og selvfølgelig, hvis du er ny her på kanalen, så synes jeg selvfølgelig også, at du skal subscribe til mig. Men ellers så var det altså alt for den her video, og hvis du rigtig godt kunne lide den og ser frem til at se alle de her kampe, så husk selvfølgelig at smide en stor like på den her video, da det selvfølgelig vil vise os, hvor meget I egentlig kan lide den her serie. Og hvem ved, hvis det bliver en succes, så kan det selvfølgelig være, at der kommer en sæson 2. Men ellers så var det derfra, vi ses næste gang. Hej hej. Inden jeg forlader jer helt, så vil jeg lige sige, at vi har nogle triste nyheder, vi lige skal give til jer. Og nej, der er ikke nogen, der er døde. Det lød lidt forkert med trist. Det er måske heller ikke det ord, man skal bruge. Men vi har nogle dårlige nyheder, som lige skal forklares. Som I kan se på skærmen nu, og I så det også her tidligere i videoen, så er det altså det, eller det var oprindeligt sådan her, at det faktisk skulle se ud i kvartfinalen. Men selvfølgelig så skulle der komme nogle problemer. Problemet opstod i kampen mellem mig og min lillebror, da vi simpelthen ikke kunne connect til hinanden. Det her problem det stod på i over en uge, og vi kunne simpelthen ikke finde en løsning. Så efter at have snakket med nogle af de andre YouTubere, blandt andet Nufi, så kom vi altså frem til, at jeg desværre, kan man sige, automatisk skulle kvalificere mig til semifinalen. Og så må mig og min lillebror altså sidde over i sæson 1 af Dansk Fodbold Fantasy Draft. Det var så ikke det eneste problem, der opstod. I kampen over på den anden side, der kan I se, at FIFA.dk altså skal møde Covertis, og der er opstået også problemer. Og det var ikke tekniske problemer, det var simpelthen bare tidsmæssige problemer. Ligesom mig selv, så skulle Covertis altså også op og have sin studenterhue, hvilket selvfølgelig krævede, at man skulle op til rigtig mange eksamener. Så det pressede virkelig med tiden, og Covertis og FIFA.mat kunne aldrig rigtig få det til at passe med tiden. Så derfor så prøvede mig med lillebror, altså som jeg oprindeligt skulle møde, han prøvede så at møde FIFA.mat og se, om de kunne connect. Og det kunne de faktisk godt, overraskende nok. Jeg ved ikke hvordan, men det kunne de godt. Så det bliver altså sådan, at den opdaterede knockout-fase kommer til at se sådan her ud. Det bliver sådan, at jeg stadigvæk er kvalificeret direkte til semifinalen. Jeg skal så møde vinderen af Newfi og DK godt. Over på den anden side kan I se, at mig med lillebror skal op imod FIFA.mat.dk. Og så har vi selvfølgelig stadigvæk Opinji og The Glory Boys. Så det blev altså desværre Covertis, der blev nødt til at sidde over i første omgang af den her turnering. Og så tænker man egentlig, kunne jeg ikke bare så selv have mødt Covertis? Og det havde selvfølgelig været en helt simple løsning og en enorm god idé. Men mig med lillebror og FIFA.dk fandt først ud af, at de kunne connecte til hinanden, efter jeg havde spillet min semifinale mod vinderne af Newfi og DK godt. Så det vil sige, at vi havde sådan set den ene finalist i finalen, inden den allerførste kvartfinale overhovedet var spillet mellem mig med lillebror og FIFA.dk. Så igen, det hele det endte bare med ikke rigtigt at gå op. Og det er selvfølgelig sådan nogle fejl, der vil opstå en gang imellem, når du laver sådan en turnering her. Vi er 8 YouTubere, det er svært at få det hele til at passe, men
Det er sæson 1, der skal også være plads til fejl. Og de fejl håber vi selvfølgelig, at vi kan få fikset, hvis der skulle blive en sæson 2, og det kommer der selvfølgelig, hvis det er noget, I rigtig gerne vil se. Men nu har jeg vist også snakket nok, det var ikke planen, at den her del, den skulle laves, men fordi at alt det andet der, det bare ikke gik op, så blev jeg altså desværre nødt til at lave den her afsluttende del af videoen. Men nu skal I heller ikke høre mere på mig, nu skal I bare nyde de kampe, der kommer op på kanalerne de næste mange dage, og så håber jeg bare, I nyder den her turnering. Søs!